Vi er ude at sejle. Eller, lige nu der sidder vi i en gummibåd. Vi er på vej ud at sejle. Med netværket. Det fynske netværk. De er kommet ud på en båd. Vi er til match race med GoSail. Og vi tabte det første. Det skal du sgu da ikke sige højt. Men det gjorde vi sgu da. Det er da sandheden. Vi blev sidst. Vi blev allersidst. Og det var udelukkende Glenns skyld. Dagen slut her i Middelfart. Vi har været nede med Race Club og sejl med GoSail. Et match race, hvor man sejlede 6 både gange, 5 mand på båden, og så skulle koordinere det her, sådan teamwork. Det var meget anderledes. Jeg var presset på sådan rent den der koncentrationsmæssige. Det går utroligt langsomt, og alle små ting, dem kan man ligesom mærke på båden. Der blev jeg godt nok lidt presset. Vi blev lidt presset på vores kommunikation på vores hold, men det lykkedes dog alligevel at komme nogenlunde hjem. Fed dag. Anderledes dag. Så det er super fedt. Så der er gang inden for tiden. Går stille og roligt klar til næste løb, hvor I får lov at komme med, hvor vi skal ned på Misano. Jeg har også lige et løb i weekend i Tyskland, og så der er rigeligt at se til. 24 timers løb, der venter forud. Og faktisk lidt i forbindelse med alt det, er der er mange, der har spurgt til, hvordan det er det her med at rejse. Altså, den her med at sige, okay, du har rigtig mange rejsedage i løbet af et år. Det har jeg haft, siden jeg var 12 år, 13 år, hvor jeg rejste rundt med min far. Og det har vi egentlig haft en lille snak om, mig og Kasper, og lavet en lille vlog omkring, hvordan det egentlig er det her med at rejse, og hvad for nogle, man kan sige, afkald du giver, også, men også hvad for nogle ting du oplever, som jeg nok ikke kan få lov at opleve, hvis jeg ikke var racerkører. Så det synes jeg lige skal prøve at se, hvordan det ser ud, da vi så snakker lidt omkring det. Så. Action, vi kører! Jamen, som racerkører, der er jo utrolig mange fede ting. Der er også mange sådan ting, man nogle gange giver afkald på, men et af det, jeg altid har følt, jeg virkelig har været heldig med, det er det her med at rejse. Det er jo sådan, at race i Danmark er stort på den måde, vi har nogle vanvittigt gode racerkører. Men generelt så er der ikke særlig gode racerbaner, hvilket har betydet, siden jeg var 11 år gammel, tog min far mig en sprinter. Og så kørte vi ellers bare hele Europa rundt og rejste. Så jeg har været virkelig, virkelig mange steder og har virkelig fået lov at se mange dele af verden. Det skal dog også siges, man kan sige, fra jeg var 11 til jeg var 18, der følte jeg ikke rigtig, at jeg rejste. Jeg følte bare, at jeg skulle ud og køre go-kart. Så man gav også, man kan sige, man kan godt være, at man var i nogle fede storbyer, man var i nogle fede steder. Jeg har været i Japan, i Suzuka, jeg har været i Hongkong, Las Vegas, Miami. Men man fik ikke rigtig set byen, fordi for mig dengang var det ikke vigtigt. Jeg tænkte, åh, det er fedt, det er ligegyldigt, jeg skal bare køre go-kart. Jeg kan måske godt lave mig lidt nu, i dag over, at jeg ikke var lidt klogere og tænkte, okay, det kunne være sjovt. Nogle gange være sjovt at komme ud og se lidt kultur. Jeg er ikke så sindssygt kulturel, men nogle gange er der jo et eller andet, der er spændende i nogle byer. Det her med mad er også nogle gange anderledes i byer. Især i Japan og i sådan nogle lande, der er det meget sjovt at komme ud og få noget mad. Men det gik jeg ikke op i dengang. Dengang var det vigtigt for mig, at jeg kunne få en salat, og jeg kunne få min havregrød, og jeg kunne komme ud og køre go-kart. Så er jeg sådan set ligeglad. Så det er nogle ting, man godt kunne tænke sig at ændre på. Men det har også givet mig nogle sindssyge oplevelser. Altså, jeg har jo kørt Europa tyndt i en sprinter. I 2007 kørte jeg 80.000 km med min far i en sprinter, hvor jeg lå omme bag og spillede PlayStation. Der var ikke særlig mange, der var bedre til de PlayStation-spil end mig, mens min far han bare kørte tyndt, hvor vi kørte fra den ene go-kartbane til den anden go-kartbane. Så det er jo også nogle ting, hvor man kan sige, der er mange andre, der aldrig kommer til at få de oplevelser, hvor jeg i hvert fald har været meget heldig. Så har jeg også været på nogle anderledes ture, lad mig sige det sådan. Jeg snakkede lidt blandt andet også med Kasper omkring det, da vi rejste til Italien, eller da vi rejste til England. Det her med at rejse meget, og nogle gange have meget kort tid hjemme. Det har også altid været lidt pres på min mor. Jeg kan huske, at jeg engang kørte i Japan over i Suzuka, og så kunne jeg gå godt derovre. Jeg kommer hjem om mandag morgen, tager direkte hjem for at vaske tøj, og så skal jeg flyve til Las Vegas mandag aften. Min mor vasker alt mit tøj, og min mor havde et krav til, hvis hun skulle vaske mit tøj, det var, at jeg skulle huske at tømme lommerne. Det har jeg glemt. Jeg havde sgu glemt at tage mit pas op. Så mor havde vasket passet med min lille grønne jakke, som jeg kørte det go-kart, som jeg kørte ved dengang.
Og da vi tager passet op, der er det bare sådan rimelig sådan sammenpresset. Du kan ikke lige bladre i siderne, så du kan ikke se, hvor jeg har været henne. Og den ene side er ved at falde ud og alt det her. Men jeg kan nu få et nyt pas. Jeg tager i lufthavnen, og de siger i Kastrup, det er intet problem, bare flyv. Så jeg flyver til London, så der lander i London i Stansted og skal mellemland. Så siger de til mig, har du selv regnet med at komme ind i landet med det her? Altså ikke i vores land, men i USA. Ja, det har de før at vide i København, jeg godt måtte. Jeg var 17 år på det tidspunkt. Så siger de, jamen held og lykke. Og jeg fløj videre til USA, og da jeg lander over i Las Vegas, går op igennem den der gate, så åbner ham der sådan behagelige, meget store, mørke mand. Han åbner mit pas, og så siger han, lukker det igen og siger, du skal lige følge med herover. Så får jeg at vide, at jeg skal nok kigge efter det nærmeste fly hjem, eller det første fly hjem, fordi jeg kommer ikke til at rejse ind med sådan en pas. Jeg ringer hjem helt grad, at der er tidsforskel, jeg vækker mine forældre om natten. Åh, jeg kan ikke komme ind, og jeg kommer ikke ud og køre go-kart, og hele min verden var ved at vælge. Jeg stod alene i Las Vegas. Så kommer jeg ind og sidder inde på sådan et kontor og sidder og venter, og så kommer der en stor politimand ind, og så siger han til mig, jeg sidder og læser mit pas, ja, det er jo ikke så godt det her alt det. Så siger han, øj, Odense, er du fra Odense? Siger jeg, jamen jeg bor lige ude for Odense. Hans Christian Andersen. Altså det var bare hans, han læste godnathistorier hver aften for hans familie, eller for hans børn fra H.C. Andersen. Vi snakkede om pigen med svovlstingerne, prinsessen på ærten, og han elskede det. Hans største drøm var, når de blev gamle nok, så skulle han tage dem til Odense. De skulle simpelthen se H.C. Andersens hus. Så kigger han og siger, okay, hvis du lover mig på mandag, når du kommer tilbage til Danmark og får et nyt pas, så må du gerne komme ind. Så jeg blev reddet af H.C. Andersen, mand. Det er satan i mig sindssygt. Hvem er blevet reddet af H.C. Andersen? Han er 200 år gammel, og han reddet mig for at komme ud og køre gårdløb. Noget af det, du også giver afkald på, når du vælger at blive racerkører, eller i hvert fald vælger at blive racerkører, som jeg valgte at blive, da jeg var yngre, det er jo, da jeg var helt ung, da vi kørte go-kart, der rejste du jo, du havde 25 go-kart-løb om året. Et go-kart-løb, det er hver weekend, altså det er jo en weekend, så det er jo fra onsdag til søndag, så kan jeg selv regne nu, det er 25 hver fald uger, du er afsted om året, plus test osv. Så det er hurtigt 32 ud af 52, så er du altså ikke særlig meget hjemme. Og det har aldrig været et spørgsmål for mig at gøre det eller ej. Men jeg kan da godt mærke, at i dag har jeg ikke den der tætte vennekreds fra min folkeskole. Jeg har nogle rigtig gode kammerater, jeg altid kan ringe til, og der altid er der for mig. Men jeg har ikke de der tætte venner fra min folkeskole, for jeg var der ikke. Jeg gik ikke i folkeskole. Jeg gik ikke lige til fodbold to gange om ugen, hvor man også lige knyttede et bånd. Og det er jo ikke kun, når man er 13 år, man gør det. Det er også, når man bliver 20, og ham her, han begynder at flytte til Odense, og der kom en bil og larme lidt. Ham her flytter til Odense, og ham her, han flytter dertil. Jamen, der har du stadig noget sammenhold, hvis du mødes til noget fodbold, hvis du går i byen sammen. Det giver også noget sammenhold. Det har jeg aldrig gjort. Jeg har aldrig gået i byen det. Så det har selvfølgelig givet noget afsavn, og det har også i dag gjort, at jeg har ikke den her tætte vennegruppe. Jeg har til gengæld en familie. Altså min familie er virkelig støttet op om det. De har offret alt. Min søster har offret min forældres opmærksomhed, fordi den fik jeg. Så der er sådan et sammenhold og drive om, at det her projekt, det skal lykkes. Og det er også unikt, altså vi kan ikke mødes til en familiefest eller til en familie, vi kan ikke engang mødes til en morgenmad hjemme med mine forældre i dag, mig og min søster og mine forældre, uden vi snakker race. Man kan sige, når vi rejser meget, så noget af mine tætteste venner er jo reelt på banen. Det er ikke mine konkurrenter eller mine teamkammerater. Cedric er meget gode venner, men hvis jeg får en ny teamkammerat næste år, jamen, så hilser jeg stadig på Cedric, men vi er jo ikke best buddies, fordi hver gang vi er i bilen, så er vi jo stadigvæk hinandens konkurrenter på en eller anden måde. Vi skal hjælpe hinanden til at blive så gode som muligt, fordi vi skal vinde sammen. Men hvis han kører for mig hver gang, så vil jeg da have det, så jeg vil da gå hjem og arbejde hårdt for det. Så vi kommer aldrig til at blive bedste venner, bare fordi man er teamkammerater. Men mange af de mennesker, man arbejder sammen med, jeg har blandt andet min ingeniør fra sidste år, der hedder Barty, som har været min ingeniør i 3 år, som er på GT3 i dag. Han er en rigtig, rigtig god ven, og for mig en rigtig kammerat. Han kender mig. Og det er det her med, at de kender jo mig på en anden måde, fordi de kender mig, når jeg bliver presset, de kender mig, når jeg er sur, de kender mig, når jeg er glad, og de har været med til, og nogle af de største oplevelser i mit liv har de været en del af. Det har min kammerat, der gik i folkeskole, ikke? Ikke at det ikke er godt nok, men det har de bare ikke. De var ikke med, da jeg blev europamester. Det var han, men han var også en del af at blive europamester. Så det er egentlig nogle ret tætte bånd, man får til de her ingeniører og mekanikere, i hvert fald for mig. Dem jeg husker tilbage på, en der hedder Morten Løvedal, som var min go-kart-mekaniker i 3 år, er nok noget af det tætteste, selvom vi ikke snakker så meget sammen, da Morten bor i Norge, men jeg tror, vi kan mødes, så kan vi så snakke i timer omkring vores go-kart. Morten er jo en del af alt det, jeg har opnået i go-kart, var han skyldig, føler jeg. Så de venskaber, vi får, det er fuldstændig unikke. Det er ikke venskaber, at vi betyder at snakke sammen hver dag, vi behøver ikke snakke sammen i et år. Men når vi mødes, det er bare noget helt connection. Men det er fordi, man har været en del af de her store oplevelser. Ja, jeg er jo meget mig selv, og jeg elsker at være mig selv.
Alt det her med at skal starte en vlog op, det har også været grænseoverskridende for mig, fordi at, jeg kan lige pludselig have Kasper ved mig. Jeg er rigtig, rigtig meget mig selv, og jeg elsker at være mig selv. Så ja, det er et ensomt liv, det synes jeg, men jeg synes ikke, jeg er ensom. Det synes jeg på nogle punkter, men jeg synes ikke, det er en dårlig ting. Så det er ikke sådan, man skal ondt af mig og tænke, at han har ikke nogen venner. Jeg kan godt lide at være ensom, jeg kan rigtig godt lide. Jeg kan også godt lide at køre bil i 9 timer til Tyskland, og så er der ikke blevet snakket. Mig og min far kan godt sidde 9 timer i en bil, hvor vi ikke snakker sammen. Det er jo ikke fordi, vi ikke kan lide hinanden, men hvis vi ikke snakker, så behøver vi ikke snakke sammen. Så jeg er ikke sådan en, der behøver small talk. Nogle gange kan jeg godt fremstå som en, der godt kan lide åben mund mange gange, men det er egentlig ikke rigtigt. Ja, det er ensomt, men jeg kan godt lide den ensomhed i det, fordi det gør også, at de ting, jeg render og laver, jamen dem er jeg afhængig af, om de kommer til at lykkes. Har jeg brug for hjælp, så trækker jeg de mennesker ind, jeg mener, jeg har brug for hjælp til at få det til at lykkes. Så på nogle punkter er det ensomt, men man skal, hvis man godt kan lide ensomheden, så er det fedt. Vi ses i hvert fald i Misano, så husk at like og subscribe. Hej!